Jeg er Rasmus Paludan, frihedssoldat, de svageste beskytter, samfundets vogter og Nordens håb. Og partileder for Stram Kurs. Og jeg går ind for, at alle muslimer skal ud. Mange folk mener, at det er ondskab, men jeg mener, at det er sejr. Hej. Jeg slår min søn, fordi det føles godt. Det føles ikke særlig godt. Ja, jeg slår ham. Nej, jeg gør ikke holden til at finde på, at jeg elsker ham. Hej, jeg elsker noget at kigge af dig, og i dag sidder vi her med en kødelsker. Hej. Synes du slet ikke, det er sødt for dyrene? Jeg har en gård, og jeg ligger ude på land. Jeg bor sammen med min køer og min kone Maren. Min køer, de lever cirka 4 år, og så bliver de slagtet. Men de lever så godt, at de ikke engang når at opdage. Ich bin Hitler und ich hasse jøder. Hvis jeg slår jøder ihjel, så bliver jeg bare gladere. Og så er det bare en bedre regering. Så det er jo bare en win-win situation. Ej, men for helvede, jeg får sgu ikke dårligt som i det. Altså, prøv at kigge på ham, han er jo røgfucking her. Altså, han ser, hvad der kigger på. Altså, se, han har ikke engang lavet sin lektie endnu. Altså, for... Men det er jo ren ondskab. Dyr har også følelser. For Danmark er et land for rent danskere og ikke muslimer. Jeg er fuldstændig ligeglad med, om de har det dårligt hjemme i deres hjemland. De skal bare hjem. Vi har spist kød gennem mange tusind år. Og så en dag, så er det overstået, og så opdager de det ikke, så de har godt lige hos mig. De bor altså i deres homo-ghettoer, og det skal de ikke have lov til. Ghettoer er også for danskere, og de ødelægger vores land. Så det vi ser i Rasmus Paludans tilfælde, det er dum ondskab, som er den impulsive ondskab, som ikke er gennemtænkt. Så jeg tænker ikke over de handlinger, som han går ud og gør her på gaden, offentligt foran mennesker, hvordan han krænker folk med at sige dumme ting. Han tænker ikke over, hvad der så vil ske. Det er jo synd for dem. Nej. Hvorfor spiser du kød? Fordi det smager godt. Så har vi veganeren Anastasia Patricia og Jens Hansen, der har en bondegård. Den her diskussion om at dræbe et andet væsen, om det er en ond handling. Det vil jeg kalde den idealistiske ondskab. Ondskab i den tro er godt. Så hvis man trækker alt det væk, så vil man jo faktisk sige, at det er ondskab at dræbe et andet væsen. Det bondemanden så siger, er, at det er en okay handling, fordi at vi har gjort det i mange år, at dræbe andre væsener for føde, og det er en lettere løsning, fordi at vi har bare fået det i rutinen. Men veganeren siger jo, at igen, det er en ond handling at dræbe et andet væsen. Jamen, jeg ved da godt, det er ondskab, men jeg skulle sgu ligeglad, altså, han er røgvirret her. Prøv at kigge på ham, han ser bare det, at provokere mig. Altså, det er jo hårdt for mig, altså. Jeg er bare lidt sjovt, at jeg må greje lige nu, altså, for helvede. Så Anders Nielsen, som gør vold mod sin søn, det er dæmonisk ondskab, fordi det er ondt, det han gør. Det er ondt, som man også selv siger. Han ved godt, at det er ondt, det han gør, men han bliver tilfredsstillet af det. Lige nu har jeg gang i 3 hold, hvor jeg underviser i hejle yoga. Yoshi! Det er min elev, Gunnar. Så har vi den diskussion om Hitler, som er en lidt svær ting at placere. Men jeg vil kalde den en instrumentel ondskab, som er, når ondskaben bliver et middel i et instrument til at opnå noget andet. Så han bruger den her ondskab til 2 ting. Først og fremmest, så bruger han den til at tilfredsstille sig selv med at dræbe de her jøder, fordi dem kan han personligt ikke lide. Og så anden ting, det er, at han opnår magt ved at bruge den her ondskab og dræbe de her jøder. Ich skal lave min stemme dyb. Nej, bare ich will Hitler. Jeg skal lige med ham fiske.